Seriøst, hvor? Kommer. Kig på. Ej, det er ikke sådan noget, hvor det bare står. Kom nu. Easy one, two. Low-key cut. Men der er så mange tanker. Så kan man finde en kær. Er det? Det er en kær, det er ikke hvor som de der jagt. Det er aldrig. Hvordan vil det være whippet med det her bælte? I'm working late, cause I'm a sick. Hvordan hører det mest NPC-musik nogensinde? En dårlig time, ikke? Må jeg lige prøve det sig? Så jeg er 18 år. Jamen, 10 ud af 10, du er ikke så tit. Jamen, så er der mobilen. Nej, det er ikke så sygt for mig. Jeg har jo de der luft på høje hele. Det var jeg for, så var jeg lige 3 meter højere. Hvis jeg tog dem af. My lucky luck. Små ben. Små ben. Hvor længe var der over 1,80? 1,82.
twirl den der. Kom nu. Ananas. Den har aldrig nogensinde remotely smadret ananas, den der monster. Det er ikke ananas. Umuligt det fungerer. Hvis det der det er ananas smag, så er der en fra marketingholdet, der skal fyre os fuldstændig. Den optager meget. Det er fucking ananas monster. Jeg har aldrig smadret fucking ananas, sådan der sker der. Godt så. Ja, tak. Jesus, man, den røg den der. Fucking up. Så laver den over der. Okay. Ej, det gider jeg ikke høre det der. Det magter jeg ikke. Hej guys.
Okay. Er vi ikke enige om, at det her, det er en ananasmonster? Hvis man står der ikke pineapple. Bro, der står pineapple. Den har aldrig smagt af fucking ananas. Den smager af vingummibamser. Det er en ananasmonster, det der. Og den smager ikke af vingummibamser. Den smager af lort. Den smager af pineapple. Og der er ingen, der skal drikke det der. Ingen. Ingen engang ham der. Han skal ikke drikke det. Hvid monster. Det er det eneste, du skal drikke. Det er det eneste. Nej. Bro, prøv at gætte, hvad jeg gjorde i dag. Hvad så? I dag, der ryddede jeg helt op i min bil. Hvilket vil sige, at jeg tømte panten i min bil. Men siden at jeg tømte panten i min bil, så tømte jeg også panten på mit værelse. Ja. Da jeg pantede for 150 kroner. Ja. Og jeg talte det, fordi jeg lagde mærke til, at der var mange hvide monster. Ud af de 150 kroner, der var 125 af kronerne. 125 hvide monsterdåser. Jeg har pantet i dag. Ja tak. Shake it for me, baby. Jeg får bare lyst til bare at fucking tage fat i en eller anden. Du ved, bare tage fat. Ligesom i Central Intelligence. Bare tage fat i struben på mig, og så rive deres fucking hals i stykker, mand. Jeg får bare fuldstændig lyst til at gå amok. Lightweight. Den giver intet, den der. Ja, du har autisme, og du har ADHD. Men jeg kan faktisk også se, at din testosteronniveau er lave. Vil du ikke have, vi lige tildeler dig noget testosteron-tilskud? Jeg siger, jo, det kan du egentlig godt, og så siger min læge, men nu hvor jeg også kan se det, så kan jeg se, at din trenbolone-tilskud i kroppen, de er lave. Skal jeg ikke lige tilskrive dig noget trenbolone acetate? Jo, det må du da gerne. Kan jeg få lov til at pinde 40.000 milligram om ugen? Ja, det fucking kan jeg godt! Inden du går ind, så skal du tage et eller andet, der gør, at dine testniveauer bliver lavere. Okay bro. Lifehack. Nu skal jeg lige lære de her youngings noget, der ser videoen, ikke? Og hvad fuck laver du på den der fucking crossfit? Okay. Hvis I skal have et godt trick her, ikke? Hvis I gerne vil til at have et testosteron-tilskud. En af de nemme måder at gøre det på. Find en transkønnet person, som gerne vil være en mand,
de får højst sandsynligt tilskud til testosteron. Du tager deres lort. Du tæsker dem og tager deres testosteron. Og så pinder du det hele selv, og det gør du hver uge. Anden mulighed. Du tager p-piller. Fordi så bliver dit østrogenniveau højere, og dit testosteronniveau bliver lavere, hvilket får det til at se ud som om, at du har lavt testosteronniveau i kroppen. Men når du stopper med at tage p-piller, så kommer dit naturlige testosteron tilbage igen. Hvilket vil sige, at så når du har fået det tilskud, så stopper du med at tage p-piller, og så bliver testosteronniveau højt igen, og så har du mere testosteron, du kan pinde i dig. Hvad er din ærlige mening om det? Hvad for en vil du helst gøre? Vil du helst stjæle det fra en transkønnet, eller vil du helst tage p-piller i en uge? Vi finder en transkønnet, som bor i en vis by, og så nakker vi hende af ham. Den. Fuck, man! Er det her godt nok, Johan? Er det her godt nok, Johan? Hvor fucking sur er du på Johan lige nu? De eneste, der ikke tror på os, og der tror på, at vi kan klare det her, det er folk, der er under os i hierarkiet. Det er folk, som ikke har nogen fucking muskler. Det er små folk. Det er små, ynkelige folk. Og ved du, hvad jeg har at sige til dem? Ved du, hvad jeg har at sige til dem? Vil I ikke nok være venlige at stoppe? Nej, jeg har at sige, fuck jer, yeah, mand! Hvad ved I? Så kom, mand! Små fucking svanser! Det er ikke nok, de være venlige at stoppe. Hvor er det bare taberagtigt. Går vi i børnehave, eller hvad? Hvad? Ved du, hvad jeg siger til dem, der hater på os? Hvad? Ved du, hvad jeg siger til dem? Hvad siger du til dem? Jeg siger til dem, hvis ikke I stopper, så kalder jeg på en voksen! Det er det bedste klip, bro. Boom! Hvad fuck laver manden? Damn, prøv at se der. Lidt mere til højre. Nej, kan du ikke? Jeg mener, gå lidt mere til højre. Hvad med, jeg bare står sådan lige her. Prøv at lave den mest devious fucking lat spread. Bro, jeg har aldrig været god til det.
Jeg skal med en bicep bane. Hvad er sådan bedst for noget lige nu? Det ser godt nok ud. Hvad med det her? Det ser godt nok ud. Jo, den her. Hvordan finder man nu? Nej. Hvad er man nu? Hvordan ser det ud? Det ser en scene ud. Fordi han er klar på at slå mig ihjel.